Junge, wirst du. Har du brug for en pause, eller vil du ikke gøre det her hurtigt?
kenne ihn. Gern. Er macht euch. Im Flieger meldet sich niemand Tim ab. Hallo, du bist gefühlt. Der Häckchenbolzen. Häckchenbolzen. Das wäre kein Niveau. Nein, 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 nein. Lirik, ich knall. Jalla. Mach dich ohne Essen. Ja, für mein Amt ein. Und du warst auch noch. Dick, sonst was. Ja, sie hat die Hotel. Ich Thank you.
Ah, som er skåret. Atom! Er du okay? Kan du spille videre? Sprint. Du må gerne løbe herhen, hvis der. Det stresser mig ikke. Kom igen! Oliver! Valdemar, kom lige og tag den hurtigt, jeg skal have jagt på. Kom lige og tag den hurtigt. Thank you.
Jeg spiller mega ringe, mand. Så bare jeg må løbe. Jeg løber hver dag, tror jeg. Det er rimelig svært at se, men når du vender den her, så sker det sådan helt svært at vende. Fuck, jeg har det mega dårligt. Så skal du ikke kigge ind i den der. Nej, du filmer. Helt klart, nej. Ja, jeg gør det. Hvad står den ind? Ja, jeg har min store tår. Ej, det er deres træner. Jeg mener, jeg ikke kan håndtere. Han sagde jo. Jeg tror mig, jeg burde have en anden. Hvis han vil du med, du bare. Næste gang, husk, vi spiller noget ude over, ikke? Jeg mener jeg ikke, har jeg hvad klapper du af? Dommeren han er helt brugelig. Jeg ser ham, der flopper han allerede. Helt flot. Det er ikke et nyt. Nummer 10. Alt det giver ikke hånd til at se mig. Jeg ser bare, at det er nummer 4. Han laver den her meget. Hvor er Gartum? Jeg er aldrig for hjælp til Polen. Giv! Giv! Kom, han kommer for sådan noget Polen i Rusland. Nu er en eller anden oven. Kom nu dig! Jakob, vil du ikke filme? Virkelig filme? Nå. Jeg kan bare lade fire mål. Kom igen, Alki, vend op! Fortsæt, bare fortsæt. Næste gang vi spiller. Kom bare, vi videre, kom nu! Offside! Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg siger bare, at alle spiller godt, altså, at kampen siger, at det skal være svært, når man angriber, når man scorer deres mål. Nej, det jeg synes det også selv for en gang. De lige ind til de store skubber til at have. Ja, det er smidt. Ja, fodspark. Kom. Sule. Kom.
Den Obteig. Bruder, hvorfor er den her så lavt nede? Hvorfor er den så langt nede? Skal jeg bare stoppe den, Mikkel?